Hej, mit navn er Johannes, og sammen med 4 dygtige ingeniører fra Aarhus Universitet har vi udviklet et revolutionerende produkt til at hjælpe klimaforskere i Grønland. Problemet er lige nu, at for at lave gode modeller, der viser det rigtige billede af, hvor slemt det står til med den globale opvarmning, har man brug for ordentlige data på havsprøjt, tryk og temperatur over havoverfladen på Grønland. Derfor har vi udviklet en løsning, så vi kan tage målinger i helt op til 100 meters højde. Lad os gå ind og se på den. Så står vi ved det. Lige nu er toppen ikke på. Den tager vi senere. Men lad os lige kigge lidt på strømmen her. Først og fremmest så har vi en vejrive, som står for selve styringen af elektronikken. Vi har et lille board, der styrer motoren. Vi har en X-Bee, så vi kan kommunikere mellem ballonen og selve platformen her. Og vi har 3 buck-converter, så vi kan sørge for, at volten til de forskellige dele får det, de skal bruge. Næste, der ser vi så motoren til selve spolen med snøre, så vi kan holde styr på ballonen. Det er både for at sørge for, at ballonen kommer op i det rigtige tempo, og for at vi kan trække den ned igen. Fra selve styringen her, og spolen, ser vi, at snøren går ind i kedlen. Oven på kedlen bliver ballonen monteret, når den er nede, og det er så her, vi varmer luften op. Det er en keramisk kedel med en smart feature nede i bunden, så vi kan styre snøren. I enden af kedlen, der ser vi blæseren. Den bruger vi selvfølgelig til at blæse luft ind i selve ballonen, og foran blæseren kan ses nogle varmeelementer, så vi kan sørge for at få luften varmet godt op, og dermed sat ind i blæseren. Så har vi en lille batteripakke, som vi af sikkerhedsmæssige årsager ikke har nogen batterier i lige nu. Og her ses platformen så med låg på. Vi har nogle solceller, som selvfølgelig skal bruges, når den er ude i sit miljø, så vi kan sørge for, at vi har strøm på maskinen til at køre. Og I skal selvfølgelig se det ske. Så nu starter jeg den, og så ser vi, hvad der sker. Som I kan se, så er ballonen blæst op nu. Så vi håber, at I vil hjælpe os med at rejse til værs